os. Vi giver dig nemlig en gratis influenzavaccine hos en praktiserende læge efter dit valg. Eller hvad med en tur for to til Danmarks Ægmuseum i Holbæk? Og nu er jeg gået herop på 3. sal, fordi nu er det nemlig blevet tid til at finde ud af, hvad der skal smadres i aften. Og den første, der er kommet forbi og skal smadre ting, det er dig, Frederik. Ja. Hej, hej. Og hvad er det, du har taget med? Et græskar. Et græskar. Lad os prøve at se en gang her. Hvorfor skal vi smadre et græskar i aften? Jeg hader græskar. Jeg hader også græskar. Ja, virkelig. Jeg kan heller ikke lide det. Så lad os prøve at få set, hvor langt vi kan smide det her græskar ud af vinduet. Vi skal lige prøve at se, om Simon er på plads dernede og kommet bag indhegningen. Simon, er du klar? Jeg er helt klar. Frederik Skeletor smider lige et græskar ud af vinduet. Hvor sejt. Ja, lad os prøve at få... Ja, lad os se. Bare kast. Se, hvor langt det kan komme. Sådan. Bum. Er du klar til at måle op? Ja, i hvert fald. Jeg troede, Skeletor ville smide noget mere drabeligt ud end et græskar, men okay. 16 landte den på, så det næste tal, det er 16. Ja, 16. Og 17 det er jo taget, eller 16 er jo taget, så vi bliver nødt til at runde op til 17. Var det tilfredsstillende at se, at græskarret blevet smadret, nu du ikke kan lide det? Ja, det synes jeg. Det var godt. Tusind tak for hjælpen, Frederik. Og så skal vi sige goddag og velkommen til Jesper. Hej Jesper. Hej. Og du har jo et utroligt flot kostume på. Er det, hvordan har du fået bygget det? Vi har købt den her trøjen. Du har købt trøjen og så lavet kisten selv? Ja. Det er måske noget nær det mest uhyggelige kostume, jeg har set. Men vi skal jo også have smidt noget ud af vinduet, som du har taget med. Jeg har taget en nisse med. En nisse? Ja, Og hvorfor skal den smadres? fordi jeg hader nisser. Jeg kan heller ikke lide nisser. Så lad os prøve at få den ud af vinduet. Og se, hvor langt den kan komme her. Kan du løfte den, eller skal jeg lige hjælpe? Lad os lige prøve at se en gang her, hvis vi sætter den op her. Simon, er du klar? Ja. Så Dracula smider en nisse ud. Okay. Så selv Dracula hader nisser. Er du klar? Ja. Værsgo! Sådan. Lad os måle op. Lad os prøve at se. Den landte lige på nummer 8, så det næste tal, det er 8. Nummer 8. Var du tilfreds med at se nissen smadre? Ja. Det lyder rigtig godt. Så skal vi have den sidste smadredeltager på banen. Og der skal vi sige goddag og velkommen til endnu en udklædt stand-up-komiker Thomas Warberg. Hej. Hvad er du klædt ud som? Jamen, et kostyme, et stykke slik. Flere kostymer, flere stykker slik. Jeg er prinsesse, fe, djævel, mand med pænt hår. Så du er simpelthen ude at tække slik for voksne mennesker i aften? Ja. Okay. Men du har også taget noget med, der skal smadres, og hvad er det? Jamen, det er en krukke slim. Ja, og selvfølgelig er det åbenlyse spørgsmål. Hvorfor? Jamen, det har stået for længe derhjemme, så jeg bruger den ikke rigtig mere. Men så lad os se, hvordan det ser ud, når en slimet krukke kommer ud af vinduet. Lad os lige prøve at se hernede i, at den altså er fyldt. Yes, der er slim i krukken. Simon! Ja? Thomas Warberg kaster lige en slimet krukke ud af vinduet. Okay. Ja, er du klar? Ja. Værsgo! Og det var lige før, at vores kamera blev ramt dernede, men jeg tror, at det er sikkert at gå ud og måle op nu, Simon. Det var pænt heldigt, jeg havde det der stykke glas der. Der var du... jeg var lige bange der, da du sagde, du ville kaste en slimet krukke ud, så troede jeg lige, han snakkede om Remy et øjeblik. Men den ramte her, lad os se, 5, 17 er den ud for. Så det næste tal, det er 17. Nummer 17 er altså det næste tal, og det skal rundes op til nummer 18, får vi lige at vide. Lad os lige prøve at se den i slow her engang. Hvordan det så ud, der er en slimet krukke. Jeg synes, går du efter kameramanden dernede på det tidspunkt, da du kaster? Jamen, man skal jo sigte efter noget, og Simon var for langt væk. Okay. Men du er tilfreds med kastet? Jeg synes, det var et fremragende kast. Super godt. Jamen, det så rigtig flot ud. Og giv lige også en stor hånd til alle vores smadredeltagere. Tusind tak, fordi I ville komme i aften. Og vi skal jo også opsummere de 3 tal, som vi har fået. Som var nummer 17, nummer 8 og nummer 18. Så